Her viser vi, hvordan du tilkobler dit gulvarmsystem til Alfa Smart-appen via Gatewayen. Først skal du tilkoble Gatewayen til dit netværk, og det gør du ved at finde Alfa Smart under dit tilgængelige netværk. Når du har valgt Alfa Smart, åbner der et nyt vindue, hvor du kan finde dit eget internetnetværk. Den vælger du, og herefter taster du koden til dit internet. Der er nu forbindelse til internettet, og dioden på Gatewayen vil lyse blåt. Nu åbner du Alfa Smart-appen, hvor du først skal oprette en bruger. For at oprette en bruger, skal du indtaste din e-mailadresse, efterfulgt af en ønsket adgangskode. Du vil modtage en bekræftelseskode på din e-mail, som du skal indtaste her. Du er nu klar til at tilkoble de forskellige enheder til Alfa Smart-appen. Under enheder trykker du på det lille plus ned i højre hjørne, og her kan du vælge, om du vil lave en manuel indtastning, eller om du vil scanne QR-koden på enheden. Gatewayen skal også tilføjes i Alfa Smart-appen for at kunne forbinde de forskellige enheder. Når du har tilføjet den, kan du begynde at tilføje dine andre enheder. Når du tilføjer styreboksen, skal du først vælge tidszonen. Når enheden er tilføjet, kan du enten sige færdig eller redigere. Hvis du trykker redigere, kan du ændre navnet på enheden og vælge hvilket rum den hører til. Her kan du for eksempel kalde det teknikrum, og når du har gjort det, kan du vælge det passende ikon til rummet. Til sidst trykker du opret i bunden. Du vil nu kunne se både gateway og styreboks inde under enheder. Hvis du trykker på styreboksen, kan du bagefter trykke på de 3 prikker op i højre hjørne og vælge redigere. Herinde kan du ændre navnet på styreboksen og ændre hvilket rum den hører til. Fortsæt på samme måde, indtil du har tilføjet alle dine rumtermostater til Alfa Smart-appen. Du finder en oversigt over dit system enten ved at trykke på enheder eller på rum. Her kan du vælge den enkelte rumtermostat og skrue op og ned for temperaturen. Hvis du trykker på de 3 prikker op i højre hjørne og derefter konfigurer, kan du vælge varmeprofil. Og du kan nu begynde at lave varmeprofilerne på de enkelte dage. Tryk på plusset og vælg herefter reguleringstidspunktet på dagen, og når du har gjort det, kan du vælge hvilken temperatur der skal være på det givne tidspunkt. Fortsæt sådan, indtil du har lavet den varmeprofil, du kunne tænke dig for det enkelte rum. Når du er færdig, trykker du gennem nede i bunden.
Du kan kopiere varmeprofilen til de enkelte dage. Så trykker du bare kopier dagsprofil og vælger, hvilke dage varmeprofilen skal være aktiv. Når du er færdig, trykker du gem. Når du har lavet varmeprofilen, skal du trykke på Manu op i hjørnet og vælge Auto i stedet for. Varmeprofilen er aktiv, så længe du har valgt Auto. Hvis du trykker på en enhed, og derefter de 3 prikker op i højre hjørne og går til favoritter, kan du tilføje enheden til din favoritoversigt. Så har du altid hurtig adgang til netop de enheder under favoritter i bunden af skærmen. Hvis du gerne vil tilføje et nyt system til appen, vælger du andre ned i hjørnet og derefter steder. Her trykker du på plusset, og så kan du tilføje et nyt system. Det kan for eksempel være det system, du har i dit sommerhus. Du kan altid skifte imellem de forskellige systemer ved at trykke på ikonet oppe i højre hjørne. Så kan du gå i gang med at tilkoble det nye system til sommerhuset.